God aften. Der er TV-avisen om 5 minutter. Vi laver en hurtig coronavirus-video. 18.24. Mit ur er 5 minutter foran. Nej, 3 minutter. Men det er så det nyeste tal i dag. Nu tilbage. Det er det nyeste tal. Der er altså positiv procenten, den er altså lige hoppet fra 3, i landet, næh 4, i landet. Den er så ikke faldet, desværre, den er gået op igen på 5,13. Jeg tror den højeste, det kan jeg se på mit video, det var en lille smule 5,2 i landet. Og det er så 203.467 tests. 5,13% af dem er positive. Det er altså de der 10.000, det er det tal. Se antal indlagte stiger. Og vi er ved at nærme os 81% af befolkningen har fået første stik. Og 35% har fået anden stik. 8 der er døde dag desværre. Og der er jo rigtig mange der dør hver dag. Der er næsten 10.000. Men det der tal positiv procent. Det er det, der siger, når der er så mange tester, kan man godt regne med, at de der cirka 5% af befolkningen er smittet. Så når, hvis den stiger til både 6, 7, 8, 9 og 10, hvis den stiger til 10%, ja, så er det 1 ud af 10. 1 ud af 10 er smittet. Hvis der er 100 mennesker i en butik, jamen så er der altså 10 af dem, som har smittet med coronavirus. Der er der også 5%, hvis der er 200 mennesker i butik, jamen så er der 10, der render rundt med coronavirus. Så det er jo derfor, det bliver smittet så mange. Statens Serum Institut har lavet nye tal for den 20. her. Men det siger ikke så meget, det tal. Det tal vil jo stige til ja, flere hundrede tusind jo, med tiden, hvor mange der bliver smittet. Det er bare sådan et samlet tal. Jeg vil hellere vide, hvor mange procent andel der er. Men det er altså snart 25.000, men det er jo stige jo, når det overtager smitten jo. Så står der svindel et sms'er. Der er nogle svindende sms'er i løb. Jeg skal ikke klikke på linken. Yes, der er altid nogle dårlige mennesker, der skal udnytte alt muligt. Yes, det der gider vi ikke kigge på nu. Så det er den her. Jeg har lavet sådan en video i dag, men der var sådan en lille fald. Et lille fald var der for et par dage siden her. Det er så gået op igen her. Men antal døde gør ikke sådan her heldigvis. Der er stadig mange, der dør hver dag. Der er 8-9.000 om dagen, der dør. Så det er jo rigtig meget. Og nu er der snart 9 milliarder vacciner. 1 milliard bare de sidste 28 dage. 275 millioner sager, men det er jo minimumstal. Det er jo meget større jo. Yes, og jeg har kigget på det, der er masser, der dør hver dag, mindst 10.000 hver dag. Det kan også være 2-3 gange større, fordi mange af de tal fra Afrika og Asien, de passer ikke. Der er jo rigtig mange, der dør også bare i Tyskland. Dør der altså 300 om dagen nu. Det er altså 9.000 om måneden. Det er næsten 10 måneder, hvor der dør 100.000 i Tyskland alene. Altså deres totale dødstal, det vil blive fordoblet bare på næste 10 måneder. Så det er altså ikke godt. Polen er der også 300 om dagen, der dør. I USA er der over 1000. 1100 om dagen eller sådan noget. 11-1200 om dagen, der dør. Det er så mange. Det er 50 i timen. Det er 2 hver minut. Men der er TV-avisen lige på minutter der, så jeg vil stoppe videoen her. Jeg kan lave en i morgen igen. Positiv procenten er stedet.